Han ser her glad ud nu, vi bare går en tur. Jo. Ja, det var... Hello, sir. Hi, hapon. Yeah. Good afternoon. Good afternoon. Slowly down. Vi skal til højre her og gå ind helt ind ved siden.
hanekamp her. Hanekamp. Okay, så kan du se hanekamp. Og er der så en eller anden? Nej, det er kun træning nu. Her vi kan se herovre. Er det stort? Det er første gang, jeg er her. Vi kan godt mærke, at vi er på fiskemarkedet. Ja. Det er stort, ikke? Det er æggemarked her. Et look. Og ris, der er alt, hvad man har brug for her. Og det er meget bedre end sidste år. Der var det jo meget, meget småt og gammelt. Så kunne jeg ikke komme ind i sådan en stor hal som nu. Hi sir. Rice. No, no. No, you don't need rice. I don't need rice. Hold op, hva'? Der er alt, hvad man har brug for. Så kommer vi ud til kødmarkedet. Så kommer vi til din afdeling her. Nej, de overholder ikke vores fødevareregler. Det må man sige. He's a butcher from Denmark. Det der bruger man bare alt, ikke? Nu har vi fået en hel masse følgere. Og så man bruger hovedet også her. Yeah, oh yeah. Lugter det? Nå ja, det skal vi forbi. Jo. Værsgo. Det er sådan, man gør hernede. Prøv lige at måle, hvor mange markerer der er på den der. Ja, jeg vil ikke tåle at spise noget af det her. Nej, prøv at sætte lidt flyver. Ja. Der er flyver i kødeplænen. Skal du have nogle billeder, Chris? Nå, men det var bare video. Du vil ikke have taget nogle billeder? Nej, ikke. Vi går igennem igen. Ja, skal vi gå igennem igen? Ja, så går vi ud og hjem igen. Her der bruger man også grisetæer. Bruger også grisetæer. Det er hvad hedder det nu? Det er en delikatesse hernede. Delikatesse her, ikke? Og så laver de chorizo. Chorizo factory. Chorizo. Oh, looks good. Det har vi spist meget af i Danmark. Chorizo. Og der er fiskemarked. Det er også meget spændende her, fiskemarked. Ja, blæksprutter, ja. Flot.
der de der små... Og det er en rocke. Det er en stingray. Og så er det tørre fisk her. De der, det er tørre fisk. Nå, hvad synes du, Knud? Var det ikke meget spændende? Ja, meget på et sted, ja. Det er flot. Ja, men det er meget sjovt at se. Men er det ikke det bedste sted at købe dit kød? Jeg vil ikke gøre det. Jeg vil helst spise ude så. Men det er her Filippinere, de handler. Altså, de har ikke råd til at gå i supermarkedet med de priser der. Så du ser mange indfødte hernede. Og se, der er jo så også levende dyr her. Det kan man kalde burhøns. Dansk dyrevelfærd, det vil ikke kunne gå her. Nej, hygiejnekursus, altså prøv at forestille dig det der stykke træ, de går og banker kød ud på. Så tænk på, i Danmark, der kan du få en sur smiley, hvis du ikke har sæbe i den. Ja. Hvis de har indført et dansk smiley-ordning her, så vil det helt lukke. Hernede, der vil de sgu nok lukke lidt flere end et sted.
satte et nyt, altså i stedet for skraldkæben, så var der noget andet, ikke? Det er sådan små saris store, de her små forretninger, så kan man købe lidt af hvert. Og dem er der rigtig mange af, se noget for. De er sådan nærmest Ja, den slapper af. Ja, den er klar til at gå. Og det er dens mor måske. Nej, det er jo en, den kender. Så er det bare en. Hurtigt. Det er også kun lige hen om hjørnet jo. Det er kun lige hen om hjørnet. Jeg er nødt til lige at dele nogle håndler om. Ja. Hvad siger du?